Og vi siger 3, 2, 1. Bang. Hvor mange elever går der på Agerskov? 162. Ja. Hvor mange ansatte er der på Agerskov? Nok. Det er nemlig rigtigt. Præcis. Hvad gør AU lige den tand bedre end alle andre efterskoler? Den har gode elever, gode lærere, gode valgfag. Hvor mange valgfag er der på AU? Nok. Hvem er den sødeste lærer på skolen? Simon. Altid Simon. Hvor mange valgfag er der på Agerskov? Der er altså over 50 valgfag. Det er helt vildt, hvor meget man kan have. Vi skal huske, at vi skal have et billede af dig bare over på lidt. Der var så stor flexer. Ja! Hvor mange lommepenge skal man bruge på Agerskov? Det bestemmer du helt selv. Hvad sker der, hvis jeg kommer til at overtræde nogle af skolens regler? Så sætter vi os ned og får lige en snak om, hvad det lige der er sket. Og så finder vi ofte sådan en god løsning på det. Lærer man overhovedet noget på Agerskov? Ja, masser. Ja, man lærer at blive meget mere åben. Vasker Agerskov jeres tøj? Nej. Hvor mange lommepenge bruger I lige nu? Ikke nogen, fordi jeg har ikke flere på kortet. Så gå på Agerskov og køb chokoladebolle. Og bliv fed, og så er det godt, at vi findes. Med Vonge. Med Vonge. Og Katrine. Og Katrine. Så man kan blive stærk. Så man kan blive motherfucking stærk.